Ja, det er nok ikke helt klart det endnu. Ja. Det er godt. Det er så meget på hovedet. Ja, og det er egentlig lidt... Når den så først er i rammen, så er den jo så dejlig, så man synes, man skulle egentlig bare blive der. Man ved jo ikke, det kan jo være, der er et eller andet, der lige... Det er altså nogle heste. Ja. Det er jo tit, det ændrer sig lidt fra dag til dag, hvad det lige er. Nå, hvor er det fint. Det er faktisk helt sjovt at se med en anden rytter. Du gør det samme pænt. Du gør det. Jeg synes faktisk også, det er Synes du, tak. Fint. Ja, det var fint. Det var godt. Nej, det er dumt, det der. Ja. Den har ellers lige fået sine tænder kigget efter. Det kan godt være, det er det. Men det har den fået, så det... Så bliver der. Okay. Fordi det ser ud som... Det er også sådan lige med munden sige lidt, der lige kommer lidt fremad i anspringen. Og det var fint. Og det plejer altså, den har nok sådan ville tage lidt i tøjlen, så men det er slet ikke så meget der. Jeg synes også, det var lidt bøvlet, for man plejer at komme fint til højre galoppen. Det var godt. Hold da op. Det var fint. Du er en modig rytter. Du rider bare igennem, hvis der er lidt problemer. Ja, det må man Det er sige. så flot. Det kan være, det bare Ja, det, der går den skal sørme til. fint da. og Søren galopperer Det var godt. der. Super. Ja, den gik rigtig flot hele vejen ned ad langsiden der. Flot. Nu må man falde mere til. Ja. Så han bare galopperer noget. Ja. Ej, hvor er det fint, Signe. Du er godt nok god. Du er godt nok dygtig. Jeg er godt nok dygtig til at håndtere sådan en unge hest. Går rigtig fint nu. Ja, den slår heller ikke sådan med hovedet. Sådan ligesom. Jeg ved ikke, hvad der var, de gør den der. Ja, det er fint. Det er flot. Det var også en god langside.